Fordi den måde, du holder mig. Det synes jeg, fordi det føles meget dejligt. Det kilder mig lige på for helvede. Men, det kilder, det kilder visse steder. Mange gode steder. Kan du lige okay, der, hvor jeg har mine hænder? Kom her, kom her. Skal jeg ja, ikke? Ja, sådan lidt du omkring. Du kaster ham ned, ikke? Så kriber jeg ham. Okay. Ej, det, ja, det tænker jeg, det er en dum idé. Nej, gutter, gutter, lad nu være. Det kan man godt. Nej, det kan man ikke. Du føler af mig meget. Nej. Altså. Nej. Uh-oh. Ah, fuck. Ah. Jeg fik ham. Sådan. Jeff? Ja? Og det er den ikke den eneste, der sidder inde i bilen lige nu, ikke? Jo, det er fint. Jo flere, jo bedre. Og hvad er det, vi skal herop? Jeg skulle det heller ikke. Han tog mig, altså han tog mig bare. Det er bare, der kom op på udsigt herop. Altså, hvis han begynder at voldtage mig nu, eller bolde mig, så er jeg altså... Så føler jeg, nej. Ja, nu synes jeg lige. Nu. Nu går det lige lidt for langt. Ja, lad lige nej. Jeg gør ikke noget, jeg vil bare vise dig udsigten. Prøv at se. Det er sgu da meget flot udsigt. En rose? En rose, den skal du ikke bruge. Den skal du kun... Den skal du bruge til noget. Hvad går så? Hvad fanden er det, vi skal kigge? Hvad er det, vi skal kigge på? Jeg skal bare lige se udsigten. En flot udsigt. Kan se, det hvorfor skulle jeg ikke for at kigge op? Kan man ikke kravle ud på skinnet? Det kan ender. Det kan ender, det kan jeg godt se. Vil du gerne sådan stille sig op? Det vil jeg helst ikke. Er det ikke det? Nej, jeg er ikke så glad for højder. Det, jeg sagde nej tak. Okay, værsgo. Du er meget sød. Er jeg sød? Ja, ja, det synes jeg. Du er meget villig. Ja, kommer nu, jeg kommer nu, jeg kommer nu, jeg kommer nu, jeg kommer nu. Hvad for helvede, du skal ikke du så meget, mand. Da han gav mig kys på kinden. Oh la la. Så sagde han, skulle stige ud af bilen og gå sin vej. Nå. Jeg er ked af at høre det. Jo, det der har det. Du kan ikke huske, om jeg har valgt det der tøj for. Jeg tror jeg sagt, at skjorten og tingene, men jeg skal ikke valgt farverne. Du har et eller andet i håret. Ja, du har et eller andet i håret. En bøgeblad. Er stadigvæk? Ja. Nej, jeg kan du stadigvæk se den. Ja, det gjorde den. Det var så lidt. Kan jeg så få dit nummer nu, eller? Det kan du i hvert fald. Men så vil jeg smutte igen. Tak for det. Ja, det gjorde den, Jeff. God dag også. Jeg er i lige måde, du må hygge dig. Yes. Oh shit, jeg er i lige måde, du får lige en krammer. Yep. Okay. Sådan. Ja, det er Jordan. Tak for det. Er det som vandmelonsaftig, eller anden er saftig, eller jobber er saftig? Jeg tror, det er det med saltet. Jeg ved ikke, hvad vi snakker om. Det ved jeg heller ikke. Jamen, er det lakrids saltet, eller... Hvad er saltet? Lakrids salt. Sådan meget saltet. Meget hvidt. Hvad er saltet? Ligesom hvad der hedder, og hvad hedder det, et glas, der smager af saltvand. Jeg ved ikke, hvad vi snakker om. Jeg snakker om saftig. Så det er et glas, der fylder op med masser af saltvand. Det må man ikke trække. Nej, det er altså skadeligt. Det kunne vel også. Det er saltvand med glas, jo. Det er skadeligt som noget andet. Hvad var det, vi nåede til? Nej, nogle saftige detaljer. Altså, videre. Jeg sagde, jeg vil gøre dig til nogle saftige detaljer. Og så spørger vi så, hvad for nogle saftige detaljer, fordi så sidder vi sådan lidt og tænker, at det er så en jordbærsaft, eller en ananassaft, måske en sådan en... Det må du finde ud af. Fordi det var jo lidt saltet, siger vi pludselig, og citronen er sådan lidt saltet i det, ikke? Nej, det er syrligt. Det er, jeg har ekstremt meget lyst til laks. Og nu stopper du. Mik, du lånte min bil inden det var, jeg gik i seng i går. Hvad? Jeg skal lige have en forklaring. Sagen er det, jeg ved det ikke. Okay. Det er sådan, er der nogen, der har stjålet min bil? Nej, det er der ikke nogen, der har stjålet din bil. Slikkepind og laks er altså også bare en dårlig kombi. Er det der? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. De begge to kan godt give en god overraskelse. Du kan dø og spise slikkepind, hvis du får den galt i halsen. Ja, så det vil jeg gerne. Suicide by lollipop. Hvad hey, yes. Hvad så? Sagde du, skal bruge nogle biler? Jeg kunne godt tænke mig at prøve to. Tykker du det, din stikkepind igennem? En del, jeg kommer nu. Altså ikke på samme tid, efter hinanden helst. Ja, ja, selvfølgelig. Jamen, ja. Jeg kommer 2 sekunder. Det er skørt. Hej. Jeg sidder fast. Hvorhen? Ind i et skilt. Hvorhen? Ved bilforhandleren. Ja, da.
Ja, der er 2 sekunder, Jeff. Du bliver nødt til at hjælpe mig. Så skal du også kalde mig daddy, det ved du gør, ikke? Hvad laver du? Hvordan har du fået? Jeg tør, jeg har ikke brug for det. Hvordan har du fået? Jeg ved det ikke. Der, jeg satte mig på en stol, og så rejste mig op, og nu er jeg herinde. Hvordan får vi der lige ud? Men jeg ved det ikke. Nej, vi har brug for din hjælp. Strips. Hej, hej Mahatma. Er det dig? Har du nogen strips? Jeg sidder fast herinde i skiltet. Kan du ikke lige hjælpe ham ud? Hvad siger du, Vicky? Jeg har ikke behov for at kalde dig daddy. Okay. Oh. Jeg har mere behov for at kalde dig terrorist. Tak, Maja. Ja, det er næsten okay. Det samme. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan igen. Nå, er der mere? Nej, Jeff. Jeff! Nej, for helvede. Terrorist og daddy. Hvordan fanden? Jeg sætter mig på en stol. Terrorist? Nej, du skal sådan ikke mere kraft. Nej, vil du hjælpe igen? Mere kraft i det. Nej. Okay. Prøv selv. Nej, det er dig, der gør det. Hvad? Det er så okay, hvis du ikke gider over radioen. Hej, Jeff. Jeg sad fast i min skidt. Nej! Jeg er kidnappet, hvor du må hen. Jeg skal købe biler. Jeg er kidnappet. Hold kæft, basker. Jeg er på en kidnapning. Prøv at Jeff. Hvem er så i strips nu, hva'? Hva? Ja. Ej, du må godt gå, men jeg ved ikke, hvordan man får dem op, så... Nå, okay. Så bytter jeg lige holder. Human centipede. Skal vi prøve at lave det? Man. Tak. Ja. Den er på stadig. Ja, det er det, der er ikke gjort det der. Babu, prøv lige stille. Babu, du er lige stille. For helvede! Babu. Hvad sagde du? Men er det ham, du kalder Babu? Ja, Babu, er det ikke den hedder? Mahatma? Jo, jeg hedder også Babu. Nå. Okay. Baskasaurus. Så du bare er simpelthen med maven? Babu, stå nu stille for helvede, så kan jeg stille en strips af. Tak. Han tror, jeg bliver nødt til det der til efter, desværre. En vej i forvejen. Ja, nu kommer det igen. Ja, nu skal jeg mig op. Sådan der. Perfekt. Eller... Babu, for helvede. Hvem er det? Nå, okay. Jeff, hvem er så i strips nu, hva'? Skal Albert holde øje, fordi I laver noget dumt? Set. Og nu er du glad. Hvad sagde du? Tag mig en strips af. Alt hvad solgt, inden vi laver noget dumt. Yep. Strips af. Du skal binde knuden op. Så det betyder, det bliver ikke tak for det. Det er strips. Hvem er så i strips nu, hva'? Det jeg mener. Ja, det er ikke mig, vel? Hva? Hva? Tag den. Det er godt nok, hvad skulle du prøve, Jeff? Kan vi det? En nummer 27. Jeg svarer bare. En nummer 27 ind i sports. Jeg gider mange ting. 27 MV okay. Category sports wokeness. Okay. Er I okay? Orden bare, Jeff. Jo, tak. Ses. Ses. Kan jeg godt prøve den der Novak under SUV'er? Vil du være med i vores samtale? Selvfølgelig. Er det sidde sammen med Jeff og dig? Ej, jeg modtager kun for en. Det er i hvert fald ikke mig, fordi jeg må ikke give dig nogle gaver, siger du. Jamen, er det gaver for dig? Helt spændende. Når det er gaver, du siger dig om. Vi snakker om, at jeg ikke må modtage nogen, eller give nogen gaver. Jeg må ikke give dig gaver, siger du. Jo, det må du godt. Så siger du, at jeg må give dig gaver, så siger du, at jeg ikke må give dig gaver. Jeg bliver lidt forvirret. Man kunne sige noget meget upassende. Den er for en skole. Jeg siger, jamen, hvor kommer skud mig så? Der er skud hernede, mand. Du ved også selv, hvad udfaldet er, hvis du selv skudder mig. Det er politiet. Hvor er du henne, Jeff? Nede ved den der LS Customs bag ved PD. Det er du skudt dernede. Det er politiet, der skyder hernede. Så det bliver hyggeligt. Så du beskyder mig dit hemmelige våben? Yep. Hej. Ej, jeg kommer lige så hurtigt. Jeffrey, kom væk. Kom væk. En politibil. Så lige lovende en bil. Lovende en bil. Kom. Over en politibil. Kom. Over en politibil. Hurtigt. Godt. Vi er på vej til PD'erne.
Det er jo ikke min bil. Vi har fået en civil i sikkerhed efter skuddene. Vi er væk derfra. Godt, Jeff, har du set noget? Hvad siger du? Har du set noget? Nej, jeg har ikke set noget. Jeg var inde i Jekyll's Customs. Nej, han var med. Ja, vi er blevet. Er du okay, eller? Nej, ja, ja. Du er overlevet, gør du, Jeff? Hvad siger du? Du er kramt eller noget? Nej, men det... Du sad bare i bilen, du kom med, så ja. Altså, det var... Det er bilfejlet. Ja. Hold du ned, ja. Det må sgu lige... Dit liv, det er vigtigt lige nu, du. Jeg ringer lige til Mahatma. Ja, du må... Ja, det må du spørge på min regning, hvis der er. Dit liv, der er vigtigst. Nå, men tak for hjælpen. Altså, sådan er det. Ja, okay. Politiet, de kom lige og kørte mig væk. Åh, oh, okay. Så vender jeg rundt igen. Hey. Hej. Nu skal du høre noget. Ja. Jeg var nede i LS Customs bag PD. For at se, hvad jeg kunne lave om. Og så lige pludselig, så kommer der skud. Og så kører jeg ud for at se, hvad der sker. Og så kommer politiet og er ved at skyde, og så siger ham der 03, ham den skældede, hop ind i politibilen, hop ind, og så kører vi væk. Så siger jeg, det er så meget hardt med bil, den her. Så siger han, jamen den tager jeg på mig. Så nu står jeg nede på BD. Men jeg kan lige prøve at løbe den ned igen, og se om den stadig er der. Det må du gerne. Ja, det gør jeg lige. Tak du. Hey. Hvorfor får jeg sådan de lange ture hele tiden? Vil du godt lide, når den er lang? Åh. Vil du godt lide sådan nogle lange ture, har jeg hørt. Det er noget, der er langt. Hvor får I den fra? Hvad? Hvor får I den fra? Jeg tænkte, at jeg ikke stod for noget. Er du okay? Åh! Oh. Okay? Men jeg tror godt, du kan lide sådan en lang tur. Hvor får du hende? Det er på hvert fald nogle tur. Jeg kan lide, hvor det er nemme. Siger du, når jeg? Jeg ved ikke, hvorfor nej, men jeg kan slet ikke høre, hvad du siger. Jamen, ikke høre, hvad jeg siger. Hej, prøv lige at snakke igen. Hej. Der hørte du godt. Hun sagde, kærlighed. Kærlighed. Men kan du overhovedet ikke høre mig? Jo, man kan godt høre dig. Ja, man kan også godt høre dig. Nu tror jeg, jeg kan høre dig. Hej. Ja, nu går det klart at få det igennem. Jeg faldt ned fra en bro. Jamen, hvor fanden er jeg henne nu? Åh oh, jo, der. Ja, hvor er du henne? Du faldt ned fra en bro, for jeg ved. Ja, men hold kæft, mand. Det er en lang historie, det her. Hvor er du henne, ikke? Politiet kørte mig væk nu, så nu holder bilen hen ved Los Angeles Customs. Det er der, hvor jeg er nu. Jeg har lige fundet bilen, fordi politiet kørte mig væk. Og så var jeg hen ved PD, så kørte de mig hen til PD, så står jeg der. Og så ringer jeg til Mahatma Babu, så siger han, at jeg skal hente en bilen, så henter jeg bilen. Så løber jeg ned, så kommer jeg til at hoppe ned ad broen. Ja. Nej, jeg har du sådan lavet noget, der hedder Eiffeltårnet? Hey. Nej. Hej. Jeg skal lige aflevere den her til Mahatma. Yep. Har du ikke? Nej. Nej, vi skal vide, hvor det er ingen Eiffeltårn. Jamen, det tænkte jeg, du gad forklare mig, hvad det var. Så ved du ikke, hvad det er? Altså udover det der tårn, der står i Paris. Okay. Kan man være fire til det? Nej, man kan kun være to. Tre. Tre. Det er simpelthen, du, det er godt, du vil bare have, at jeg skal sige det. Nej, jeg forbyder det noget med tre mennesker. Hvad for det, du? Ja, selv tak. Done. Ja, det var så 03, der kørte den af. Så sig til ham næste gang, du ser ham, at jeg skal have en karate-duel med ham. Ja, det er ordentligt. Det vil jeg gøre, men jeg er interesseret i bilen, faktisk. Hvad? Men jeg kunne godt tænke mig at prøve... Er du at købe, eller hvad? Ja. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve nummer... Jeg tror, det var nummer 49. Nej, nej. En sportsvogn. For noget? 49? 49, ja. Jeg henter den. Tak. Jeg skal tage ud af byen, så jeg kan ikke lige hjælpe dig, men så må vi udskyde det til en anden dag. Er det en okay? Ja, det er det. Der er, pas på, når I kører mod på livet. Der ligger land på motorvejen. Som man ikke kan se. Yep. Højre eller venstre spor. Jeg skal have et pick-up rimelig hurtigt. Det er en akut. Er hvad? Herhen. Toledo? Skal vi køre derhen? Jeg er på vej. Jeg er der om 2 minutter.
Har du din kommode fremme, Jeff? Altså, hvad for en af dem? Den mellem benene, eller? Nej. Nej, vi snakker ikke om din anaconda. Wow. Jeg kalder den kommode. Eller kommode anaconda. Men ja, jeg kører i den. Ja, jeg sender en GPS-kode, vi kommer af, Anders. Ja. Det er også mig.